Velkommen til denne podcast. Hvis du lytter nu, har du allerede taget det vigtigste skridt. Du har valgt at lære dansk. Denne time handler ikke om perfekt grammatik, men om at bruge sproget aktivt. Du må gerne lytte, vende dig til lyden og senere selv tale. Præcis. Mange lærer dansk kun med bøger eller apps, men sprog opstår ved at tale. Derfor holder vi teorien meget kort. Vi taler langsomt, klart og naturligt, så du får tillid til din egen stemme. Så du ved, af hvem du tilbringer denne tid med, vil jeg kort præsentere mig. Jeg hedder Mikkel, kommer fra Norge og har boet i Danmark i 6 år. I begyndelsen kunne jeg kun få sætninger, men jeg brugte dem hver dag. Så blev jeg trin for trin mere sikker. Jeg hedder Sofie og har boet i Danmark i næsten 3 år. Dansk er en del af min hverdag, og alligevel lærer jeg stadig hver dag. Sprog ændrer sig hele tiden, og netop det gør det levende. I dette første kapitel handler det om at tale om sig selv. Det er ofte det første, man har brug for, når man møder nye mennesker. Til det rækker enkle sætninger som jeg hedder, jeg kommer fra, jeg er. Disse sætninger kan du sige hver for sig eller samle til en kort tekst. Så opstår helt naturligt en lille præsentation uden pres og uden svære regler. Da jeg var ny i Danmark, havde jeg et kort med ord som navn, land, by og job. Jeg lavede hele tiden sætninger, for eksempel ved busstoppet eller derhjemme. Efter kort tid kunne jeg tale frit om mig selv i 1 minut. Jeg havde dengang en lille notesbog, hvor jeg skrev nye sætninger. Om aftenen læste jeg dem højt, selvom det føltes mærkeligt i starten. Med tiden blev min stemme roligere, og det gav mig meget mod. Nu hører du nogle sætninger, som du kan bruge til din egen præsentation. De er enkle byggesten, som virker overalt. For eksempel, jeg hedder Mikkel. Jeg kommer fra Norge. Jeg bor i Danmark. Jeg er 29 år gammel. Du kan ændre disse sætninger og tilpasse dem til dit eget liv. Du kan også sige, jeg bor i en stor by. Jeg arbejder som sygeplejerske. Eller, jeg studerer dansk. Mine hobbyer er sport og musik. Det er ikke vigtigt, hvor lang din tekst er. Vigtigt er, at du taler og bruger din stemme. Hvis du vil, kan du også forbinde sætningerne og lave en lille tekst. Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg kommer fra Norge, og jeg har boet i Danmark i 6 år. I min fritid lærer jeg gerne sprog og møder venner. Sådan lyder en enkel og klar selvpræsentation. Du behøver ikke lære noget udenad. Tænk på 1 eller 2 sætninger og begynd. Dit dansk må gerne være langsomt. Nu er det et godt tidspunkt for dig. Præsenter dig selv. Sig dit navn, hvor du kommer fra, og 1 eller 2 ting om dig. Tal i 1 til 2 minutter uden pause. Hvis du vil, så tal højt. Hvis du mangler et ord, så fortsæt. Pauser er tilladt. Bliv rolig og tal videre, også hvis det ikke er perfekt. Du kan høre dette kapitel igen senere og forbedre din præsentation. Med hver gentagelse bliver du mere sikker. Godt, så går vi videre nu. Tal om din dag. I dette kapitel handler det om din dag. At tale om hverdagen er meget nyttigt, fordi du bruger disse ord hver dag. Du behøver ikke at opfinde noget, du beskriver bare det, som allerede sker. Mange, der lærer dansk, tror deres hverdag er kedelig, men netop det er perfekt til dansk. En dag består af mange små øjeblikke, og netop disse øjeblikke hjælper dig til at tale mere flydende. I starten rækker helt simple sætninger. For eksempel, jeg står op 7:00. Jeg drikker en kop kaffe. Så går jeg på arbejde. Med disse sætninger kan du allerede sige meget. Du kan også tilføje små detaljer, for eksempel, jeg går i bad, jeg hører musik eller tager bussen eller cykler. Sådanne detaljer gør din tekst mere levende, selvom sætningerne er meget enkle. Nu fortæller jeg dig mit dagsforløb som eksempel.
Jeg står som regel op 7:30. Lige efter jeg er stået op, brygger jeg kaffe, fordi jeg ikke bliver vågen uden kaffe. Mens kaffen brygger, fodrer jeg min kat. Derefter sætter jeg mig ved bordet, drikker min kaffe og læser nyheder. 9:00 begynder jeg at arbejde hjemmefra. Til frokost laver jeg noget enkelt. Om eftermiddagen arbejder jeg videre, skriver tekster eller har møder. Om aftenen går jeg en tur eller møder venner. Min dag ser lidt anderledes ud. Jeg vågner 6:30 og åbner først vinduet. Derefter laver jeg kort yoga, så min krop vågner. 7:00 spiser jeg morgenmad og drikker te. Omkring 8 cykler jeg på arbejde. Til frokost spiser jeg med kolleger. Om eftermiddagen arbejder jeg videre, svarer e-mails og planlægger min næste dag. Ved 4 slutter jeg arbejdet, og om aftenen er der tid til ro eller venner. Du hører, at vi ikke bruger komplicerede ord. Vigtige er små tidsord som klokken, omkring eller om aftenen. De hjælper dig med at strukturere din dag klart. Hvis du vil, kan du dele din dag i 3 dele, morgen, middag og aften. Så forbliver din tekst overskuelig, og du mister ikke tråden. Nu er det dit øjeblik. Fortæl om din dag i dag eller en typisk dag i dit liv. Tal et par minutter i træk uden at stoppe. Det er ligegyldigt, om du laver fejl eller glemmer et ord. Vær rolig, tal videre og brug de ord, du kender. Du kan gentage dette kapitel når som helst og udvide din tekst lidt hver gang. Til sidst, tænk på én ting. Hvad er dit yndlingsøjeblik på dagen, og hvorfor? Tal højt om det. I næste kapitel taler vi om meninger og præferencer. Bliv hængende og giv dig selv et kort øjebliks pause. Meninger og hvad du kan lide. I dette kapitel taler vi om meninger og hvad du kan lide. Emnet er meget til stede i hverdagen, fordi mennesker hele tiden tager beslutninger og taler om dem. Du fortæller bare, hvad du gerne gør, hvad der siger er vigtigt for dig, om hvad du helst undgår. Til det behøver du ikke svært dansk. Enkle, klare sætninger er nok og lyder naturligt. Mange, der lærer dansk, tror de først skal tale meget godt, før de må sige deres mening. Det er ikke rigtigt. Meninger hører til her hverdagen, også med simple ord. Hvis du taler roligt og giver dig tid, bliver du forstået. Sprog er ikke en konkurrence, men et værktøj til kontakt. Typiske sætninger for meninger er for eksempel: jeg kan lide kaffe, jeg kan ikke lide te, jeg lytter gerne til musik, eller jeg arbejder helst om morgenen. Du kan bruge disse sætninger overalt. De passer i samtaler med venner, kolleger eller nye mennesker. De hjælper dig med at være en del af samtalen. Du kan også beskrive din mening lidt mere præcist, uden at blive kompliceret. Du kan sige, jeg kan lide morgenen, fordi den er rolig. Du kan også sige, jeg kan lide sport, fordi jeg føler mig godt bagefter. Allerede en lille grund gør din sætning mere personlig og levende. Nu fortæller jeg lidt mere om mine egne præferencer. Jeg kan rigtig godt lide morgenen, fordi dagen stadig er åben, og alt starter roligt. Jeg drikker kaffe, hører musik og planlægger min dag. Jeg arbejder helst om formiddagen, fordi mit hoved der er klart. Om eftermiddagen arbejder jeg langsommere, men koncentreret. Om aftenen kan jeg lide gåture, stille samtaler og tid uden aftaler. Store fester kan jeg ikke så godt lide, fordi de gør mig hurtigt træt, og jeg har brug for ro. Hos mig er det lidt anderledes. Jeg kan lide morgenen, når jeg har nok tid og ikke skal skynde mig. Jeg står gerne tidligt op for at starte alt roligt. Jeg drikker hellere te end kaffe og spiser gerne morgenmad i ro. I min fritid læser jeg gerne, laver yoga eller går en tur. Jeg kan lide, når min hverdag er overskuelig. Meget larmende steder kan jeg ikke lide, fordi de hurtigt stresser og gør mig træt.
Du hører, at vi ikke forklarer vores mening kompliceret. Vi bruger ofte ord som gerne, hellere eller ikke så gerne. Disse ord er meget vigtige, fordi de hjælper dig med klart at vise dine følelser og præferencer. Du behøver ikke lange sætninger til det. Du kan også formulere din mening forsigtigt. Du kan sige, for mig er det vigtigt, at min hverdag er rolig. Du kan også sige, jeg tror, at simple ting gør glad. Sådanne sætninger lyder venlige og åbne og passer godt i samtaler. Nu er det dit øjeblik. Tag dig tid og tal højt. Sig nu 3 sætninger om ting, du kan lide. Du kan tale om mad, drikke, musik, tider på dagen eller fritid. Derefter sig 3 sætninger om ting, du ikke kan lide. Tal roligt og langsomt og hold dig til enkle sætninger. Det er ikke vigtigt, om alt er korrekt. Vigtigt er, at du taler og gør din mening hørbar. Du kan gentage denne opgave når som helst og nævne andre ting, når du hører kapitlet igen. I næste kapitel taler vi om planer og ønsker for fremtiden. Bliv ved og fortsæt i dit eget tempo. Planer og ønsker. I dette kapitel taler vi om planer og ønsker. Dette emne hjælper dig med at tale om fremtiden. Du behøver ikke svært dansk til det. Allerede med enkle sætninger kan du sige, hvad du vil gøre, hvad du håber, og hvad der er vigtigt for dig. Mange, der lærer dansk, tror, at de skal bruge en ny tidsform for at tale om fremtiden. Det er ikke nødvendigt. Du kan sige meget med simple strukturer. Du kan sige, jeg vil gerne, jeg vil, jeg planlægger eller jeg håber. Disse ord rækker til mange situationer. Typiske sætninger er for eksempel, jeg vil gerne tale dansk bedre, jeg vil rejse mere, jeg planlægger at tage et kursus. Du kan også sige, næste år vil jeg arbejde i Danmark. Sådanne sætninger er klare og nemme at forstå. Du kan også forklare dine planer roligt. Du kan sige, jeg vil lære dansk, fordi jeg gerne vil bo her. Du kan også sige, jeg planlægger at læse mere, fordi jeg har brug for ro. Små grunde gør dine ønsker mere personlige. Nu fortæller jeg lidt om mine egne planer. Snart vil jeg forbedre mit dansk, selvom det allerede er godt. Jeg vil tale mere sikkert og lære nye ord. Jeg planlægger at læse mere og skrive regelmæssigt. Desuden vil jeg bruge mere tid udendørs og skabe en mere bevidst hverdag. Mine planer ser lidt anderledes ud. Jeg vil organisere mit arbejde bedre, så jeg har mindre stress. Jeg planlægger at dyrke mere sport og tage flere pauser. Jeg håber, at jeg fremover får mere tid til venner og opdager nye steder. Du hører, at vi ofte bruger ord som vil gerne, vil, planlægger og håber. Disse ord er meget nyttige, fordi de viser dine fremtidsidéer klart uden svær grammatik. Du kan også tale om små ønsker. Du kan sige, jeg vil gerne gå tidligt i seng i aften, eller jeg håber på godt vejr. Også sådanne sætninger hører til fremtiden. Mikkel, jeg er nysgerrig. Hvad vil du gøre i det nye år? Hvilke mål har du for dette år? Det nye år er for mig et godt tidspunkt til at se fremad. I år vil jeg først og fremmest leve mere struktureret og give mig mere tid til det, der er vigtigt for mig. Et stort mål er at uddybe mine danskkundskaber. Jeg taler flydende, men jeg vil tale mere præcist, bruge bedre ord og føle mig sikker i svære samtaler. Derfor vil jeg læse regelmæssigt, især bøger og længere tekster, og aktivt skrive nye ord ned og bruge dem. Et andet mål er mit arbejde. Jeg vil planlægge mine opgaver bedre og ikke skubbe alt til sidste øjeblik. Jeg har set, at en klar dagsplan hjælper mig til at arbejde roligere og være mere tilfreds om aftenen. Derfor vil jeg her hver morgen tage kort tid og tænke over, hvad det er vigtigt og hvad der kan vente. Min sundhed spiller også en større rolle i år. Jeg vil bevæge mig mere, ikke af pres, men fordi det gør mig godt. Jeg planlægger at gå ture regelmæssigt, cykle oftere
og lægge små pauser ind i hverdagen. Jeg vil lytte bedre til min krop og tidligere mærke, når jeg har brug for ro. Desuden vil jeg tage mere tid til mennesker. Jeg har mærket, at samtaler med venner giver mig meget energi. Derfor er det vigtigt for mig at planlægge møder bevidst og ikke altid sige, at jeg ikke har tid. Jeg vil være mere nærværende og lytte bedre. Et andet mål er at leve mere bevidst og gøre færre ting på én gang. Jeg vil gøre tingene langsommere, for eksempel spise uden telefon, gå ture uden musik og slukke tidligere om aftenen. Jeg håber, at jeg derved bliver mere afslappet og kan nyde hverdagen mere. Til sidst har jeg et lille ønske. Jeg vil give mig selv lov til at lave fejl og ikke være for streng med mig selv. Jeg vil prøve nyt, også hvis det ikke bliver perfekt. For mig betyder dette år at gå videre skridt for skridt og give mig selv tid. Det lyder meget klart og ærligt. Dine mål er ikke ekstreme, men meget bevidste, og netop det gør dem stærke. Ja, det håber jeg også. Små realistiske mål giver mig mere motivation end store planer uden ro. Nu er det din tur. Tænk på det nye år og på dine egne planer. Overvej, hvad du vil gøre de næste måneder, og hvad der er vigtigt for dig. Du kan starte med helt enkle sætninger. Du kan sige, jeg vil gerne tale dansk bedre. Du kan sige, jeg vil have mere tid til mig selv. Du kan også sige, jeg planlægger at lære noget nyt. Tal nu flere minutter i træk om dine mål for dette år. Du kan tale om arbejde, læring, sundhed eller fritid. Hvis du vil, så nævn også en grund. Du kan sige, jeg vil gøre det, fordi det gør mig godt, eller fordi det er vigtigt for mig. Det er ikke vigtigt, om alt lyder perfekt. Vigtigt er, at du siger dine tanker på dansk. Bliv rolig, tal langsomt og lyt til dig selv. Du kan gentage denne opgave senere og nævne andre mål hver gang. Hold nu en lille pause og brug tiden på at tale om dit nye år. Oplevelser og minder. I dette kapitel taler vi om oplevelser og minder. Det er vigtigt, fordi du ofte taler om ting, der allerede er sket. Du fortæller, hvad du har oplevet, hvad du kunne til lide, og hvad du har lært. Til det behøver du ikke perfekt dansk. Mange, der lærer dansk, er bange for datid, fordi de tror, de behøver ny grammatik. Men i starten er det nok at bruge enkle sætninger. Du kan sige, jeg var, jeg har gjort, jeg har lært. Disse former hører du tit og kan bruge dem trin for trin. Typiske sætninger er for eksempel, jeg var sidste år i København. Jeg har lært meget, eller jeg har mødt nye mennesker. Disse sætninger er klare og forståelige og rækker til mange samtaler. Du kan også tilføje følelser. Du kan sige, det var dejligt, det var svært, eller det var interessant. Følelser gør dit minde levende, selv om sætningerne er enkle. Nu fortæller jeg om en oplevelse, som var vigtig for mig. Da jeg kom til Danmark, var meget nyt for mig. Sproget var svært, og jeg var ofte bange for at lave fejl. Alligevel talte jeg hver dag. Jeg snakkede i supermarkedet, stillede spørgsmål på arbejdet og talte med naboer. I starten var det hårdt, men efter nogle måneder mærkede jeg, at jeg blev mere modig. Denne tid viste mig, at øvelse er vigtigere end perfektion. En vigtig erindring for mig er min første tid på universitetet. Jeg husker tydeligt, hvor usikker jeg var. Jeg hørte mange nye ord og forstod ikke alt. Alligevel lyttede jeg og fortsatte. Jeg lærte, at tålmodighed er meget vigtig. Med tiden blev meget lettere, og i dag er jeg taknemmelig for den oplevelse. Du hører, at vi ofte bruger enkle ord. Vi siger ikke alt helt præcist og perfekt. Vi fortæller roligt og ærligt. Præcis sådan kan du også tale. Fortæl bare, hvad der skete, og hvordan du havde det. Nu er det dit øjeblik. Tænk på en oplevelse, der er vigtig for dig. Det kan være en rejse, et nyt land, et nyt job eller et særligt øjeblik. Fortæl nu om denne oplevelse.
Tal flere minutter i træk. Du kan sige, hvor du var, hvad du gjorde, og hvordan du havde det. Hvis du mangler et ord, så tal videre. Du kan også holde pauser og starte igen. Det er ikke vigtigt, om al grammatik er korrekt. Vigtigt er, at du deler dit minde. Du kan høre dette kapitel flere gange og hver gang fortælle en anden oplevelse. I næste kapitel taler vi om problemer, udfordringer og løsninger i hverdagen. Bliv hængende og fortsæt i dit eget tempo. Løse problemer og ringe op. I dette kapitel taler vi om situationer med et problem. Du skal ringe et sted hen for at løse det. Mange mennesker er bange for det, især på et fremmedsprog. Telefonsamtaler er stressende, fordi man ikke ser den anden og skal reagere hurtigt. Det er et meget typisk problem. I telefonen kan man ikke se hænder eller læber, og alt lyder hurtigere. Derfor føler mange sig usikre, men det er helt normalt. Jeg husker tydeligt mine første opkald på dansk her i Danmark. Jeg havde ofte et klart problem, men jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle starte. Den første sætning var allerede svær. Jeg var nervøs og bange for ikke at blive forstået eller sige noget forkert. Et typisk eksempel er et opkald til lægen eller til kommunen. Man vil have en tid, en information eller en løsning. Til det behøver man ikke lange sætninger. Det er ofte nok roligt at sige en enkelt sætning. For eksempel, jeg har et spørgsmål, eller jeg har et problem og behøver hjælp. Mange tror, de skal forklare alt perfekt med det samme. Det passer ikke. I telefonen må du tale langsomt. Du må sige, at du ikke forstod noget. Du må også bede den anden om at tale langsommere eller gentage. Jeg har lært altid at starte med en meget enkel sætning. For eksempel, jeg ringer, fordi jeg har et problem, eller jeg har et spørgsmål til min regning. Disse sætninger giver dig tid og struktur. En gang havde jeg et problem med en regning. Jeg ringede og sagde, jeg forstår ikke denne regning. Kan de hjælpe mig? Personen i telefonen var venlig og forklarede alt. Oplevelsen viste mig, at de fleste mennesker vil hjælpe. Jeg havde en lignende oplevelse. Jeg måtte engang ringe til internetfirmaet, fordi intet virkede. I starten var jeg meget spændt. Så sagde jeg bare, jeg har et problem med mit internet og behøver hjælp. Resten af samtalen kom skridt for skridt. Vigtigt er også, at du giver dig tid. Du kan holde pauser. Du kan sige et øjeblik, eller jeg skal lige tænke. Det er helt normalt og bliver accepteret. Du kan også sige, jeg taler ikke perfekt dansk, eller undskyld, jeg lærer stadig dansk. Disse sætninger tager ofte meget pres ud af situationen og gør samtalen mere afslappet. At løse problemer betyder ikke at tale perfekt. Det betyder at blive ved, være rolig og sige klart, hvad du har brug for. Nu er det dit øjeblik. Forestil dig, at du skal ringe til lægen, banken eller en virksomhed. Tal højt og forklar dit problem. Begynd med en enkelt sætning og forbliv rolig. Du kan sige, hvorfor du ringer, hvad problemet er og hvad du ønsker. Hvis du vil, gentag situationen og forestil dig en rigtig samtale. Du kan høre dette kapitel flere gange og øve et nyt telefonproblem hver gang. I næste kapitel taler vi om samtaler i hverdagen, for eksempel i butikken, på caféen eller på gaden. Løse problemer og ringe. I dette kapitel taler vi om hverdagsproblemer og om at ringe for at løse dem. Det kan være et opkald til lægen, banken, internetfirmaet eller kommunen. For mange er det svært, især på et fremmedsprog. At ringe er ofte stressende, fordi alt går hurtigt, og du ikke ser personen. Du kan ikke se hænder eller læber. Derfor føles et opkald ofte sværere end en samtale ansigt til ansigt. Det er helt normalt. Jeg husker tydeligt mine første opkald i Danmark. Jeg kendte problemet, men jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle starte.
Allerede den første sætning gjorde mig nervøs. Jeg var bange for ikke at blive forstået eller for at sige noget forkert. Et typisk problem var en regning. Jeg fik regningen og forstod intet. Jeg ventede længe, før jeg ringede. Til sidst sagde jeg bare, jeg har et spørgsmål til min regning, og jeg forstår den ikke. Den simple sætning startede samtalen. Mange tror, de straks skal forklare alt perfekt. Det behøver du ikke. I telefonen må du tale langsomt. Du må sige, at du ikke forstod noget. Du kan også bede den anden om at tale langsommere eller gentage. Meget nyttige sætninger er for eksempel, jeg har et problem. Jeg har brug for hjælp. Kan du forklare det, tak? Disse sætninger er enkle, men effektive. De giver dig tid og struktur. Jeg havde engang et problem med mit internet. Det virkede ikke i flere dage. Jeg var nervøs før opkaldet. Så sagde jeg roligt, jeg har et problem med mit internet, og det virker ikke. Derefter forklarede jeg trin for trin, hvad der skete. Samtalen var til sidst meget lettere, end jeg troede. Vigtigt er også, at du må holde pauser. Du kan sige et øjeblik, eller jeg skal lige tænke. Det er helt normalt og bliver accepteret. Du kan også sige åbent. Undskyld, dansk er ikke mit modersmål. Jeg lærer stadig. Det tager ofte pres ud af situationen og gør den anden mere tålmodig. At løse problemer betyder ikke at tale perfekt. Det betyder at forblive rolig, bruge enkle sætninger og sige klart, hvad du har brug for. Nu er det dit øjeblik. Forestil dig, at du skal ringe til lægen, banken eller en virksomhed. Begynd med en enkel sætning og forklar dit problem højt. Sig, hvorfor du ringer, om hvad du vil løse. Tal langsomt og uden stress. Forestil dig en rigtig samtale. Du kan lave denne øvelse flere gange og vælge et nyt problem hver gang. Pinlige situationer og små misforståelser. I dette kapitel taler vi om pinlige situationer og små misforståelser i hverdagen. Sådanne øjeblikke kender alle, uanset sprog. De sker ofte, især på et fremmedsprog, og netop derfor er de et godt emne. De er menneskelige, de bliver i hukommelsen, og man kan lære meget af dem. Mange, der lærer dansk, skammer sig over pinlige øjeblikke og taler ikke gerne om dem. Men netop disse situationer er tit sjove, ærlige og giver nærhed. Når man taler om dem, mærker man hurtigt, at man ikke er alene og at andre har lignende oplevelser. Jeg husker en pinlig situation på en restaurant. Jeg ville bestille noget helt simpelt. Jeg havde øvet, hvad jeg ville sige. Da tjeneren kom, blev jeg pludselig nervøs. I stedet for retten, jeg ønskede, sagde jeg noget helt andet. Tjeneren nikkede og gik. Senere opdagede jeg, at jeg havde bestilt en ret, jeg ikke kan lide. Jeg spiste den alligevel, fordi situationen var ubehagelig. En anden situation var, da jeg ville betale. Jeg ville sige, at vi betaler hver for sig. Jeg brugte de forkerte ord, og det lød som noget helt andet. Tjeneren blev forvirret, jeg blev nervøs, og folk ved bordet grinede. Dengang var det meget pinligt, men i dag kan jeg grine af det. Jeg kender sådanne øjeblikke godt. Jeg oplevede en lignende ting på en restaurant. Jeg ville være høflig og give ros. Jeg ville sige, at maden var meget lækker. Men jeg kombinerede ordene forkert, og det lød mærkeligt. Tjeneren kiggede overrasket, og jeg mærkede straks, at noget var galt. Mit ansigt blev rødt, og jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle redde situationen. En anden pinlig oplevelse var i en café. Jeg var træt og tænkte ikke klart. Jeg brugte et helt forkert udtryk, da jeg bestilte kaffe. Personen bag disken forstod mig ikke og måtte spørge igen. Der stod folk bag mig, og jeg følte pres. Til sidst der grinede vi, og det var ikke slemt. Men i øjeblikket føltes det meget ubehageligt.
Sådanne situationer viser, at sprog ikke altid skal være perfekt. Misforståelser sker, og ofte er de ikke så slemme, som de føles. Mange mennesker reagerer venligt, tålmodigt eller med humor. Vigtigt er, at man ikke stopper med at tale efter en pinlig situation. Det modsatte hjælper. Hvis man fortsætter, lærer man hurtigere og bliver mere sikker. Pinlige øjeblikke er ikke svaghed, men tegn på, at man er aktiv. Jeg har lært at grine af mig selv. Når noget går galt, så siger jeg bare undskyld. Mit dansk var lidt rodet. Det gør situationen mere afslappet med det samme. Humor hjælper meget. Hvis man forbliver rolig og taler videre, ser man, at de fleste har forståelse. Ingen forventer perfektion. Nu vil vi invitere dig til at tænke på dine egne oplevelser. Måske havde du en pinlig situation i en restaurant, i en butik, på arbejdet eller i en samtale. Hvis du vil, så skriv en pinlig oplevelse i kommentarerne. Beskriv kort, hvad der skete og hvordan du havde det. Din historie kan give andre mod og vise, at sådanne øjeblikke er helt normale. Vi glæder os til at læse dine oplevelser og grine sammen med dig. Samtaler i hverdagen og small talk. I dette kapitel taler vi om samtaler i hverdagen og om small talk. Det er korte, ofte spontane samtaler, som kan ske overalt. De opstår i butikken, på caféen, på restaurant, i opgangen, ved busstoppet eller på arbejdet. Disse samtaler virker nogle gange uvigtige, men de spiller en stor rolle, fordi de skaber nærhed og gør hverdagen lettere. Mange mennesker tror, small talk er overfladisk eller unødvendig. Men jeg har mærket, at small talk er særlig vigtig, når man er ny i et land. Med disse små samtaler føler man sig mindre fremmed. Man bliver set, hørt og opfattet som en del af omgivelserne. Det giver tryghed. For mange, der lærer dansk, er small talk svær, fordi den ikke er planlagt. Man ved ikke på forhånd, hvad der bliver sagt. Netop det gør den til en rigtig god øvelse. Small talk behøver ingen perfekte sætninger. Den lever af enkle observationer og korte reaktioner. I starten er helt enkle udsagn nok. Du kan tale om vejret, om situationen eller om noget, I begge oplever lige nu. Du kan sige, her er meget travlt i dag. Du kan sige, det er koldt i dag, eller maden dufter godt. Sådanne sætninger åbner en samtale uden pres. Jeg husker min første forsøg med small talk godt. Jeg var ofte usikker og tænkte længe over, om jeg skulle sige noget. Ofte sagde jeg så slet ingenting. Senere mærkede jeg, at mange samtaler opstår af sig selv, når man siger en lille sætning. Nogle gange bliver det til en samtale, nogle gange kun et smil. Begge dele er okay. En typisk situation til small talk er restauranten. Jeg husker en aften, hvor jeg spiste alene. Tjeneren spurgte, om alt var i orden. Jeg sagde, ja, maden er meget god. Derfra kom en kort samtale om restauranten og hvor længe den har eksisteret. Det var ikke en dyb samtale, men den var venlig og behagelig. Jeg oplevede noget lignende. Jeg var på en café og bestilte en kaffe. Personen bag disken sagde noget om vejret. Jeg svarede og sagde, at jeg kan lide regn, fordi der så er mere ro. Det blev til en kort samtale. Det øjeblik viste mig, at small talk ofte opstår helt naturligt. Selvfølgelig er der også pinlige øjeblikke. Nogle gange forstår man noget forkert eller svarer ikke passende. Det er også sket for mig. Jeg reagerede engang forkert på et spørgsmål på en restaurant, fordi jeg ikke forstod det rigtigt. Først var det ubehageligt. Senere så jeg, at situationen slet ikke var slem. Vi grinede og fortsatte. Sådanne øjeblikke hører med. Small talk er ikke perfekt. Den er menneskelig. Jo oftere du oplever sådanne situationer, desto roligere bliver du. Med tiden tænker du mindre og taler mere naturligt.
Small talk hjælper os med at bygge relationer op. En kort samtale med en nabo kan gøre, at man hilser på hinanden. En samtale i butikken kan gøre, at man genkender hinanden næste gang. Det giver en følelse af hjem. Vigtigt er, at du ikke presser dig selv. Du behøver ikke altid sige noget. Men hvis du vil sige noget, er en enkelt sætning nok. Dit dansk må gerne være langsomt. Dit dansk må gerne have fejl. Hvis du ikke forstår noget, kan du spørge eller være ærlig. Du kan sige, undskyld, det forstod jeg ikke. Det er normalt at vise interesse. Nu er det dit øjeblik. Tænk på en hverdagssituation, du ofte oplever. Det kan være en butik, en café, arbejdspladsen eller din opgang. Forestil dig, at du er der og fører en kort samtale. Tænk over, hvad du kunne sige. Sig et par sætninger højt og forestil dig situationen. Du kan lave denne øvelse igen og igen og prøve forskellige situationer. Så bliver small talk lettere skridt for skridt. I næste kapitel taler vi om, hvordan man starter, fortsætter og også afslutter samtaler venligt. Bliv hængende og fortsæt i dit eget tempo. Før vi afslutter denne podcast, vil vi gerne sige tak til dig. Hvis du har lyttet hertil, har du brugt meget tid med dansk og især lyttet meget. Det alene er allerede et vigtigt skridt. I denne episode har du forhåbentlig ikke kun lyttet, men også talt, tænkt og prøvet nye sætninger. Netop sådan opstår fremskridt, ikke gennem perfektion, men gennem gentagelse og mod. Hvis denne podcast har hjulpet dig, bliver vi meget glade for din støtte. Du kan like episoden, give en vurdering eller dele den med andre, som også vil lære dansk. Skriv gerne en kommentar og fortæl os, hvad du kunne lide, eller hvilket emne du ønsker til næste episode. Måske har du også en sætning, du har lært i dag. Del den med os. Du kan også skrive til os, Vinan, hvornår dansk er sværest for dig. Måske er det et telefonopkald, en samtale på arbejdet eller et møde med nye mennesker. Din feedback hjælper os med at gøre denne podcast bedre og vælge indhold, der virkelig hjælper dig. Hvis du vil, så lyt til enkelte kapitler igen og lav opgaverne en gang til. Hver gentagelse gør dig mere sikker. Tak fordi du tog dig tid og blev med til slutningen. Vi glæder os, hvis du lytter med næste gang. Vi ses snart og bliv ved.